100 years ago, physiologist August Krogh received the Nobel Prize. Young August learned the basic tenets of science on adventures in the countryside with a close friend of the family, zoologist William Sorensen. One thing Uncle William taught August is how to design experiments to investigate whether our world is as connected as one might think. August's ability to recreate the world around him in the laboratory made him a brilliant scientist. However, it was always the love of truth and of people that propelled Krogh to the great accomplishments that led to his legacy of helping millions of people. Har du lagt mærke til, at de ting, vi ser nede på bunden af søen, ser ud til at være tættere på, end de rent faktisk er? Har det noget med lyset at gøre? Måske. Lad os undersøge det. Hvis jeg nu stikker min stok ned her, hvad sker der så? Creativity. Many people associate this word with music, drama, and the visual arts. For August Krogh, creative processes were deeply integral to science. He was preeminent in envisioning biological processes and devising complex experimental setups. This ability took him on a scientific voyage of discovery and led to him inventing methods that solved basic problems in people's everyday lives. While still a child, August develops abilities to construct experiments. His favorite reading is a book on inventions by André Lutkin and a book on the forces of nature by Adam Poulsen. August repeats the experiments, and if he cannot obtain the right instruments, he makes them himself from what he can find. Det har været det, hvor han har lært, eller blev så god med hænderne, og har jo sikkert også været baggrunden for, at han bliver så dygtig til at designe alle de her forsøgsbestillinger senere hen. August also develops the ability to perform what he calls visual thinking. Han kan ligge i sengen, og så kan han vågne op eller ligge før han falder i søvn, og så tænke over, hvordan skal et måleudstyr sættes sammen, hvordan skal det se ud. Og der beskriver han altså, at han simpelthen ligger og laver præcise beskrivelser i hovedet på, at så skal den her slange forbindes der, og så skal jeg kunne sende luft eller vand den ene eller den anden vej. Instead of getting up and making a drawing, he lets the ideas flow freely until he fully completes the setup mentally. And young August is already using his ability to think outside the many boxes in science. August Krogh blev inviteret med til Grønland i 1902 af den danske botaniker Porsil. Og det er jo et tidspunkt, hvor Krogh allerede er startet med at lave målinger af ilt og CO2 i vævene og i luften. The fact that he is only used to measuring the human body is no obstacle for August. He envisions the sea as the blood in our body, and the atmosphere as the oxygen and carbon dioxide. Altså Krogh bruger jo det samme udstyr, som han netop har brugt i den fysiologiske forskning. Og han viser jo på akkurat samme måde, som CO2 bindes i blodet, at havet fungerer som det, vi kalder en buffer, altså en stor væske, som jo kan gemme den CO2, som dannes. A few years earlier, in 1896, well-known Swedish physicist Svante Arrhenius suggested that the Earth's surface temperature depends on the concentration of carbon dioxide in the atmosphere, what is called the greenhouse effect today. Der laver Krogh altså målinger på CO2, og baseret på de koncentrationer af CO2, han finder på Grønland, så kommer han faktisk til en konklusion om, at menneskets afbrænding af fossil brændstof er med til at øge CO2-koncentrationen i luften, og han forudsiger sådan set på mange måder, måske ikke den klimakrise, vi står i dag, men altså at CO2 vil lede til en global opvarmning. The Greenland trip becomes crucial to Krogh's further career. A few years later, one of Krogh's former medical students also prepares to leave on the Greenland expedition. Johannes Lindhardt, som er mediciner, opsøger Krogh senere for at få nogle råd. Og de to begynder så at arbejde sammen omkring menneskets fysiologi. Lindhardt applies for a job at the University of Copenhagen and begins to study physical education, a new hot topic introduced in 1909 as a pilot subject, required to teach in upper secondary schools. August, Lindhardt and a 14-year-old boy participate in the trial. De ønsker at undersøge, hvordan flytter ilten sig fra luften hele vejen ned igennem menneskekroppen.
To measure muscle activity, August again has to use his special construction skills. The stationary bike with magnetic resistance researchers used is not accurate enough at all. De gør det helt fantastiske, at de laver den her cykel om, sådan så de kan lave meget præcise målinger af vægten på personen. Det vil sige, at de kan altså beregne præcis, hvor meget personen taber sig. Det er jo både vand, men også den forbrænding, der sker. August builds a special tilting spirometer to measure oxygen consumption. This is a water-filled tank with a tiltable and hollow lid that can be filled with oxygen. When a research subject works, the carbon dioxide is collected from the exhaled air and the oxygen is sent back under the lid. The closer the lid gets to being horizontal, the more oxygen the subject has used. Så han laver altså til lejligheden et nyt stykke udstyr, som på en meget simpel, men ekstremt elegant måde laver meget præcise målinger af, hvor meget ilt forsøgspersonen forbruger. En metode, vi stadig bruger i dag. As the first in the world, August and Linhart show that the heart pumps blood much faster during muscle activity and that the body uses much more of the oxygen in the blood. Så sker det meget hurtigere, end man oprindeligt ville have troet. Og det betyder altså, at der er noget i hjernen allerede, når vi aktiverer vores muskler, som også aktiverer ventilationen og pulsen. Det forbliver et vanvittigt vigtigt arbejde af den grund, og et forskningsfelt, som stadigvæk er meget aktivt. The second thing August and Linhart start investigating is the substances in our food that are metabolized during muscle activity. Altså, vi spiser jo sukker, fedt og protein, og det var slet ikke forstået eller studeret på det her tidspunkt, om vi brænder sukker, fedt eller protein under muskelarbejde. For at måle de gasser, som kommer ind og ud af lungerne, så skal de jo kunne opsamle den luft. Han ville ikke have, at det var ubehageligt for forsøgspersonen at have et mundstykke. Så han designede simpelthen sådan en hjelm, og så kunne man sidde og trække vejret ind og ud, og samtidig så kunne han styre temperaturen i den her hjelm. The cycle and research subjects are also suspended on a scale to measure weight loss accurately. Although the movements cause the scale to oscillate, the person's weight can still be measured to within 3 to 4 grams. The results are pioneering. Muscles work better and more efficiently when carbohydrate is present, but hard work for a longer time increases fat burning accordingly. Så det er jo den måde, man vinder Tour de France på i dag, eller hvilken som helst anden sportsgren. Det er, at man virkelig optimerer på de processer, som Krogh og Linhart beskrev i det her skelsættende arbejde, som grundlægger det, som vi kan kalde for idrætsfysiologien, som jo er den her søgen efter, hvordan skal jeg spise bedst muligt for at kunne løbe eller cykle hurtigst muligt. Or in August's own words, inden for idrætsgrene, hvor der arbejdes hårdt i længere tid, bør den samme person ikke deltage i flere konkurrencer umiddelbart efter hinanden, men holde en pause på 2 dage mellem hver konkurrence. Dette gælder selvfølgelig også for spil som fodbold, hvor denne regel ofte ignoreres til skade for både spillerne og kamp. Han var jo en fantastisk videnskabsmand, og hans evne til at forudse muligheder, men også undersøge dem, den var jo exceptionel. Altså det, at han kunne selv etablere de metoder, han skulle bruge for at undersøge tingene, det findes der jo ikke mange mennesker, der nu om dagen kan gøre. En hel del af den forskning, som Krogh grundlagde, og det, som vi har forsøgt at videreudvikle, bruger vi jo i den praktiske verden også. Jeg synes, et godt eksempel på noget af det, han gjorde også i samarbejde med Linhart, var at kigge på, hvad det var for en energiomsætning, man havde, når man arbejdede i længere tid. Og der kunne de jo allerede dengang vise, at man brugte mange kulhydrater, men også efterhånden som et arbejde skred frem, brugte man mere og mere fedt for at spare på de kulhydrater. Og så var han jo så forudseende dengang at sige, jamen så skal man ikke lave noget i flere dage i træk, fordi man har jo allerede brugt alle de her kulhydrater. Han har sat et fundament på arbejdsfysiologien i Danmark, som internationalt er anerkendt ud over alle grænser. Så han har været en kæmpe inspiration for hele forskningsmiljøet i Danmark igennem et århundrede mindst.